noget særligt for kampen mod kræft. I min tale dengang sagde jeg, at det var skønt at stå her i dag, og det er fantastisk at have fået lov til at arrangere en fest. Og sådan har jeg det lidt stadigvæk. Og I misser, hvad nåede vi op på? 413, og inviterer 413 til fest, og så får sådan en dejlig dag her. Det er jo fantastisk. Så tak for det, selvom det også har været lidt hårdt arbejde indimellem. Til jer, der har fulgt mig alle fire år, alle fem år, vil jeg sige rigtig stor tak. Og det er Charlotte Dyrberg, Charlotte Liebach og Louise Hove, som har stået for sponsorkontakterne. Louise Hove har også stået for pressekontakter. I dag har vi haft Pernille Søgaard til at stå for opvarmning, og Anne Karsvang har været med i 4 år.